Så er vi til Prodigy Disc Danish Tour, afdeling 3, Sorø Åben, som foregår i Sorø på den nye bane nede på Topshøj Efterskole hernede. Det er MPU Lead Card tredje runde, tredje og sidste runde, og med mig i studiet har jeg Toke Kyd. Hej Toke. Hej, hej René. Tak for at jeg kom tilbage. Glæder mig til at kommentere lidt på den her runde her. Jamen, jeg glæder mig også til at kommentere på det her. Det var en spændende omgang. Vi ser på Lead Card her Jens Vellenbo, Julius Mølgaard, Philip E. Astengade og Jeppe Ask Sørensen, og Aston og Jeppe på en del fjerdeplads. Det skal nok blive en spændende omgang her. Ja, og som I kan se, så Jens har været super skarp de første par runder. Altså, ja, det er... de der poster, de går i. Det er helt sikkert, ja. Vi starter ud her med hul nummer 1, og det skal siges, der var ikke nogen biler på parkeringspladsen til selve turneringen her. Hul nummer 1, par 4 hul, 170 meter. Skulle være en forholdsvis simpel birdie, men alligevel så, så er det et hul, der godt kan drille, fordi det måske er fornemt. Så man føler lidt, det er for meget en gimme birdie, men nu ser vi. Ja, altså jeg synes, det er et super godt hul 1. Sådan en rigtig warm-up hul, hvor man bare kan få lov til at rip den. Der er ikke så meget konsekvens. Nu må se, hvad Jensen hiver op af hatten her. Det burde være en stor driver med noget highs på. Det er så sådan noget, ja. Det skal siges, det blæste en lille bitte smule på dagen. De havde noget vind fra højre mod venstre, så vidt jeg lige husker her. Ja, det kom i hvert fald sådan næsten modvindsagtigt, og det blæste lidt op i løbet af dagen, det er helt sikkert. Og Julius, han er altså en bomber. Han kan virkelig trykke den afsted. Han ser altså kanon display af distance. Han kan nok få et jump pot for den der. Ja, distancen, det snyder en lille bitte smule, fordi det går, der hvor Julius lander, der går det en lille bitte smule nedad mod kurven, så der er stadigvæk et lille stykke dernede med et jump på det burde han af. Og man kan jo ikke sige distance uden at sige Philip E. Nej, eller Aston, for den sags skyld. Nej, Aston han er heller ikke en lille arm. Hvor blev den af? Ja, den kommer der. Jeg blev lidt overrasket der, fordi Astons den gik lidt for straight i forhold til, hvad den sådan burde have gjort. Han gav den også et rimelig hårdt tryk. Jeppe her med sådan lidt ukarakteristisk kort drive. Ja, jeg kender ikke så meget til Jeppes spil. Han er lidt old school, så vidt jeg ved, ikke? Også for Svinding-området, ikke? Ja, han er i hvert fald fra Vestjylland et eller andet sted. Og en spiller, vi har set. Ja, han spillede på topplan også, da jeg startede med at spille discgolf tilbage i 2014-15 stykker. Det er så mange år, man skal holde sig god. Og det skal siges i øvrigt, at Aston det er hans nemesis hul. Han har spillet før den her turnering. Han har spillet 7 turneringsrunder, uden at bøde i hul 1. Ja, det kan godt gøre lidt ondt i sjælen, hvis man misser den her, især når man har så meget distance, som for eksempel Aston har. Det er spændende at se, at Julius ikke giver den bare et lille bud. Ja. Jeg tror, han forventede lidt et løft på potteren der, på grund af vinden. Den kom desværre ikke. Den er svær at potte på, end man skulle tro, den er kog her. Den står på kanten af en bakke, der er lidt mere stejl, end det ser ud på kameraet. Ja, det snyder lidt. Og det kan godt give sådan et godt sug i maven, især når det er det første pot på dagen, der rigtig tæller, ikke? Her får Aston simpelthen brudt The Curse. The curse is lifted. Altså, man kan ikke andet end at være glad, når man spiller sammen med Aston. Det er simpelthen en humørbombe på holdet, også selvom det går dårligt eller godt. Det er vildt. Og så ved jeg godt, det lyder måske lidt interessant det her, men man kan jo kalde ham den danske Tommy Chico. Det er ikke langt fra i hvert fald. Altså, det er lidt den samme energi, han går med. Ja, det var så hul 1, 4 birdies og en enkelt par. Ja, yes, så har vi hul 2 her. Ret kort par 4, par 3. Der er så mange træer her, at de fleste de tyrer lidt til sådan en eller anden form for akavet skud, hvor man simpelthen prøver på at få den til at skip rundt om træerne, eller rollers, eller nogen de prøver simpelthen også at spike den op over de ret høje træerne, så det kan godt være svært. Man skal være opmærksom på OB'en bag ved kurven, markeret med de hvideste pinde der, og der er så også OB ude på venstre side. Og det er altså ikke fordi, at Jens laver, hvad kan man sige, selvfølgelig er det ikke et godt kast, men man er simpelthen så krampagtig, når man skal skyde den igennem der. Fordi det er så lille gap, du skal ramme. Ja, Jules prøver at tage den op over.
Ender desværre, ja. Ender desværre UB langt. Men træerne er altså også højere. De bliver jo bare højere og højere jo for hvert år, der går. Den ramte han ellers helt clean der, Philip. Og Aston, det er lidt det play, jeg sådan tænker, synes jeg, at det er mest sikkert, det der med at lidt Anheuser Flex forhåndagtigt ind gennem der. Bare prøve at skippe den rundt om træerne. Jeppe, som jo egentlig er forhåndsmester, prøver en baghånd her, men ja. Ja, men jeg tror simpelthen, det er hullet. Altså, det får en, det her hul her, jeg så mange mærkelige beslutninger, forhåndsruller, baghåndsruller, alt muligt på det her hul her. Altså, det, på grund af, at det er så svært at ramme gabet, får det en til at tage nogle meget mærkelige beslutninger. Det rammer en lige i armen, åbenbart. Ja. Ah, det er også. Ja, det er en tight vinkel. En jump pot her for Philip for birdie, altså. Jeg så nogle birdies på den, den er ret svær at få. Han ligger den op. Det var også ikke helt i runde der, men det er et fint par. Må se, om Jens han kan nå at redde parret. Undskyld ikke Jens, Jeppe selvfølgelig. Ja, det var et rigtig godt run. Jeppe har reddet en. Ja, det var simpelthen for at redde parret, det der fra OB. Ja, det er svært. Lille Prodigy-kurve, der skal man altså ramme den i kæderne hårdt i midten. Så griber de, men ikke det der splash der nede i bunden, desværre. Det var altså godt bud. Jeg tænker ikke, det er et sted, han har øvet fra, det der. Det går OB langt derop, det er lidt uheldigt. Fandt de hans desk igen? Ja. Så har vi hul 3, par 4 hul. 131 meter her fra hvid tee. Det er dronen filmer den direkte linje op ad fairwayen her. Man skal op over en lille bakke, nedad igen bagefter. Der er nogle spillere, som vil prøve en stor anhejser direkte ud til venstre. Det er lidt tricky kast, fordi man kan risikere at blive slået ned, eller hvis ikke man holder næsten nede på disken, så er man OB nærmest allerede ned, helt ned ved 10. Men, jeg kan sige, at erfaring, så betyder det typisk retee for mig i hvert fald. Ja. Det gjorde det også for, altså både da vi filmede preview-runde med Julius og Jeppe, der gik Julius også OB allerede i første prøvekast der. Ja. Og det Philip han gør der, det er også lidt det, jeg gik over til efter, at det ikke lige virkede med Anheuser'en, det der med en relativt understabil disk, og så blødt flip hen over midten af bakken. Ja. Det er jo også sådan, at kommer man dernedad, så har man også stadigvæk mulighed for at komme ned til birdie, og selvom man ikke nødvendigvis har så meget distance i drivet. Ja, jeg mener, altså det er rigtig meget betydningsfuldt, hvordan dit andet skud er på det hul her, fordi du kan lægge så mange forskellige steder, fordi det er blind landingszone og sådan noget, hvilket lidt er et tema på den her bane. Der er rigtig mange blinde skud. Så man skal, det handler om at lave et godt andet skud, lidt scramble-agtigt. Den leger med OB'en i venstre. Og safe. Men han får det grønne flag. Han troede ikke selv på den, men og Jens er i anden kaste, det er, altså jeg vil jo, når jeg spiller derude, så er det en lav forhånd med noget skib for mig, men hvorfor dem der selvfølgelig kender banen, så er det det her højkast, som Jeppe også tager. Ja, jeg valgte også forhånds spike for den vinkel, hvor der lå der ingen runderne. Det virker som om, det er lidt mere consistent, end at prøve at lave forhånds skipshotet, som du nok kan komme tættere på med, men altså, når man laver skipshot, så er der altid noget mere risiko inden, synes jeg. Du ved ikke, om man rammer en grænkogl eller sådan noget, jo. Det... Nej. Og Julius, som jeg netop kom godt lidt ind i roughen i højre side. Sammen med Aston her i øvrigt også. Så det er måske nok det bedre at play at kaste noget, som havner ude på fairwayen i midten eller til venstre. Jeg tror, at Anheuser-pladet, som jeg ser det, så er det ikke så meget, fordi du kan eagle den. Det kan man gøre på den måde, men det er også bare, hvis du puncher langt nok ind, som Aston gør, så er det faktisk ikke så svært at lave sådan en lille touch-roller der. Det er et pot der for Jeppe der. Hold da op. Derudfra, det er i hvert fald ude på de der 15-16 meter, vil jeg skyde på. Ja, det er helt sikkert, ja.
Jens, han bliver desværre big pottet her. Ja, lidt en kold start. Ja. Ja, Julius, han får den. Og det er altså... Det er ikke en birdie, man skal tage, men det er en af dem, der sådan er, der man, altså, dem vil man gerne have. Fordi det er en kort par 4, ikke? Selvom den er tight mange steder. Yes, Jensen taber ind for par her. Så ja, lidt hård start for Jens. Så har vi hul 4, par 3. 83 meter her fra hvid tee. Fordi dronen flyver lidt lavt, det er fordi, der hænger grene ind over det hele, så man skal skyde næsten i samme højde, som dronen flyver her, kun lige hen over jorden. Enten med flippy midrange, flippy fairway driver. Det er svært at få en putter helt dernede, på grund af, at der er så low ceiling. Og så er det super tight dernede, så skal man lidt håbe på, at man ligger med, og ikke rammer et træ og kigger ud til siden til sidst. Og det er jo et godt resultat på det hul her, fordi at man kan meget nemt tage en 4 eller en 5'er her, hvis man kigger ud sidelands ud. Julius ser egentlig også ud til at komme godt deroppe af, men ja, igen. Gabet er rimelig tight, specielt for hvid tee. Ja. Det er den der kombination af bakken, der hæver jorden op, og så de grene, der går ind over, der gør, at lige pludselig er der altså en lille firkant, man skal ramme ud i distance. Det så rigtig godt ud, det der. Ja. Det var den blå zone, tror jeg. Ja, sådan i anførselstegn, zone. Ej, det har jo været en zone engang. Altså, ja, der står i hvert fald zone på, der står zone på den. Ja. Zone, but not a zone. Okay. Det var også var helt ud ved gul tee der. Ja. Altså, jeg tror ikke, jeg så nogen sådan pass reddet, hvis du ikke lå på midten af fairwayen. Eller var nede ved kurven, selvfølgelig. Den er svær i hvert fald, det er helt sikkert. Selv oppe på toppen af bakken er der et stykke ned til kurven. Ja, det er der, men det er vinklen på træerne, når du først er kommet ud på siden af dem, så er det ligesom om, de bare laver en mur. Og det er, ja, en træer her, den tager vist stroke på fieldet. Og Aston, han giver den et bud der. Hvornår giver Aston den ikke et bud? Det er faktisk, det er en meget god point egentlig, fordi han er sådan et live or dive by the birdie, ikke? Altså, Det er derfor sjældent, du ser Aston lay op. Det kommer om til gode nogle gange, og andre gange, så kan det godt skade lidt mere. Ja, tre pars, en bogey og... To bogeys, ja. Tre par, to bogey. Hul nummer 5, det er et øhul. Det er en lille sag, 67 meter. Der står nogle sten, man skal indenom, og det er lidt svært at se. De hvide pæle hjælper lidt med at vise det, men der er trukket en snor hele vejen udenom, som udgør OB. Og ender man OB i drivet, så er der en dropzone, man går til med en i straf, og derefter med en OB-regler. Ja, og du er i klassisk øhul, must birdie. Det er næsten, altså, man kan næsten ikke tilgive sig selv, hvis man misser den, men det er så nemt at fuck det op stadigvæk. Og beklager udtrykket, men ja. Det er det, jeg føler, man gør, når man misser den. Ja. Philip, det var tæt på. Trukket lidt til højre, desværre. Og det er fint, hvis man bare kommer altså, højere end de første sten, og så burde det være okay derfra, altså, det meste af tiden. Man kan rimelig nemt komme til at bounce tilbage på stenene, hvis man ikke er høj nok. Aston med sin puddletop spy. Ja, en dejlig overstabil sagen. Ja, kan kun købes udvalgte steder, ikke i normal handel. Det er altså kanon. Der viser man lige rutinen der, lige under kurven.
fin lille jump approach her under kurven. Det er mere spændende det her. Det er altså decision time, det der. Den er jo stadigvæk spændende at runne, fordi den er kun er hævet, så man ender hurtigt OB, hvis man viser den. Rammer du ikke med tal der, så går du OB, skulle til at sige. Men jeg tror faktisk, at Aston, han løber lige nøjagtigt safe. Han er lige præcis safe, ja. Snoren går heldigvis på ydersiden. Altså, ja, men jeg er meget overrasket over, at den var safe. Jeg tror, hvis der ikke havde været en sten til at læne sig op af, så er den fortsat med at rulle. Nej, det er godt kommet tilbage der. Den er svær at putte på. Den er ret højt, den kurve der. Og der er meget OB lige bagved. Der, Jens tapper i for par også. Det er tight i toppen nu. Yes. Så kommer vi til hul 5. Hul 6. Banens første par 5. 227 meter. Den er lidt tricky her, fordi det er egentlig ret kort for en par 5, men man skal ind og ramme den her triple mando, der kommer nu her. Du ser snoren, der hænger der, den symboliserer overlæggeren, og så er der ellers træet der på højre side og et træ på venstre side her. Så skal vi gennem gappet, og herfra der har man ca. 110 meter mere, der er ned til kurven, der står nede i mørket dernede, hvor der så er så OB bagved. De fleste de vælger nok at gå med en forhånd eller en putter til layup, så man kan kaste med en driver ind gennem den her. Men det er altså en meget lille vinkel, man skal ramme for at have en godt åben kast igennem den her triple mander her. Og det er et aggressivt skip shot, det der. Den missede manderen. Ja, desværre. Den lå, altså den lå på det der restricted space ting, som man nu ikke må bryde. Nej, så har den brudt jo, ja. Med de nye regler. Og Jeppe går desværre en lille smule for langt også på den anden side. Den er også misset, ikke? Eller hvad? Ja. Jo. Og det vil jeg faktisk sige, altså det er næsten bedre at misse, end det er at ligge i sådan en helt udulig position nogle gange. Fordi så, trods alt så er dropzonen relativt god vinkel i forhold til, at du kan godt redde en birdie derfra. Det er bare svært. Altså derfra, hvor hvis man ligger op ad der, så kan man næsten ikke gøre andet end at chatte den rundt om lidt forsigtigt. Og hvis man bliver aggressiv, så kan man virkelig straffe sig selv. Og Aston ser så egentlig meget god ud, men der var bare lige et træ, der lige tænkte andre ting der. Og den kommer altså lidt hot ind, den der. Oj. Ja, det var et fint lille break, det der. Men jeg tror, at man kan se det hele der. Miss højre, miss venstre. En lidt pinst her. Jeg skal være den første indrømme, altså jeg formoder ikke at bøde i det her hul her, selvom det er, når man øver det, så er det verdens nemmeste hul. Det er åbenbart ikke turnering. Men sådan er det nogle gange jo. Og det er altså forhåndsrulleren, den bliver virkelig brugt flittigt her på det hul her, når man skal igennem de her små træer. Det er heldigvis forholdsvis åbent derude nu. Det passer lige præcis med selvfølgelig fra dropzonen, der er der det der ene lille træ derude, som er lidt svært at se selvfølgelig, men... Ja. Ja, det er lige vejen for, at man kan svinge sådan en flip-up-hejser til kurven ordentligt. Eller det kan man godt, men man skal bare ramme den lidt mere clean, end at bare smække den derud. Jeg men Julius er fra dropzonen for simpelthen kastet den ned i cirklen. Han ligger lige på 9,5 meter til kurven. Ja, det er kanonkast. Det er sværere, end det ser ud at gøre det. Også selvom at det måske ikke er verdens længste kast, så er vinklen ikke super favorable. Altså sådan til bare at kaste den derned. Man skal stadigvæk shape den lidt. Det er også kanon, det der. Ja, lidt lav, desværre. Ja, men altså, hvis man kan få et jump putt for Eagle, efter man ikke ligger lige på gabet, så tager man det hver dag. Det kan jeg også. Det er jo også stort set parkeret til birdie, det der, på trods af, at han lå pinst af mandatoren, så har med distancen, så kan man godt. Jamen altså, herfra er der ikke så langt, altså det er sådan et sted mellem en putter og midrange for de her typer her. Det er bare mere det med, at man skal passe på, at man ikke bliver for grådig, når man lægger pinst off, og så prøver at æde for meget distance. Og så kan man virkelig straffe sig sådan. Og ja, rigtig kontrolleret Jeppe der, lige i cirklen. Ja, vi ser flere gange, at kameraet er lidt i bevægelse, mens Aston han kaster. Det er simpelthen sådan, Aston er. Har han disken i hånden, og man ikke har trykket record, så er det for sent. Det er jo en af de fantastiske glæder, udover at Aston han er dejlig at spille sammen med, så er det jo også dejligt hurtigt, ikke? Så man skal ikke gå og vente så meget. Jeg tror i hvert fald aldrig, jeg har ventet på, at Aston han skulle kaste.
Så Julius er med et langt luk. Ja. Sikkert. Og han lå som sagt lige inden for cirklen. Jeg tror han havde 9,5 meter eller sådan noget. Den er i. Fint. Der står par på scorekortet. Rigtig godt reddet. Og Ash der med en birdie. Jeg kan egentlig meget godt lide de her Prodigy K her. Jeg føler, at man skal ramme et clean putt i midten, så griber de altså dem der. De er meget sådan... Det er en færd K, det der. Ja, hul nummer 7, par 3. 62 meter både fra gul og hvide tee her. Det er et relativt straight shot, men der er low ceiling, og så er der en OB i venstre side, som er meget tæt på. Og ja, en masse træer, der nærmest udgør en mur i venstre side. Julius ja, starter desværre på OB'en. Jeg føler, at der er ikke så mange måder, man kan angribe den her på. Altså forhånden, den synes jeg ikke spiller ret nemt til det hul her. Men hvis det er den måde, man ligesom kan kaste lav på, så er det selvfølgelig det, man gør. Det er vitterligt. Den der lave baghånd der med det flade follow-through, og så benet lidt op, sådan, så man får den helt ned og ligge langs jorden, og så næsten sådan, glider den op som sådan en curlingsten, ikke? Ja, det er det altid oftest. Vi havde en til jagten på Vindegolf for et par år siden, som acede det her hul i full flight endda over nogle af grenene i højre side. Det er så kan man også næsten garantere, at den havde været OB, hvis den ikke havde ramt. Der er ret god sandsynlighed. Der er OB lige bagved. Jeg tror, det er OB'en har været 13-14 meter bag ved kurven, og det går hurtigt, når man kommer derned, ligesom om det går lidt ned ad bakken. Jens er med, også med et rigtig flot langt putt. Ikke replay værdigt. Ikke replay-værdig. Hvad skal man så gøre for at få et replay? Så skal man... Skal man længere væk? Så skal man en lille bitte smule længere væk. Ja. Det er kraven af... Altså, niveauet er jo stedet, kan man sige, ikke? Det er selvfølgelig fair nok. Det skal siges i øvrigt her, Julius har været rigtig, rigtig uheldig, fordi hans upshot triller disken OB ned bag os, ned til venstre for gården. Han så får sat returen for en double bogey der. Ej, det er ikke særlig heldig, nej. De sten, der ligger på jorden, hvis man ikke er lidt konservativ og påpasselig med den måde, man lander disken på, så kan man godt få sådan nogle mærkelige bounces, der kan skyde disken sidelands ud til OB'en. Så man skal være lidt på plads i med at lande den, eller helst lande den flat. Så har vi hul 8 her. Double mando lige foran tien. Det er ret tight, det er også ret tæt på, men det kan godt give lidt nærmere alligevel. De fleste de spiller efter at komme til en landingszone, der står lige ved siden af dig her, René, lidt udefra, sådan, så man kan vælge, om man vil gå op over, eller om man gerne vil gå ind igennem. Hvis man er aggressiv, så spiller man den for at skippe den lidt ind her i gabet, så det er lidt tættere på. Man kan godt få et eagle look, men det er ikke noget, man ser så tit. Jeg har ikke selv set nogen eagles på det hul her, men det er da muligt, har jeg hørt. Og Philip Hay, det ligner noget midrange af en slags, lige på stenen. Ja, jeg tror ikke, nej, faktisk ikke, at Philip han kaster midrange, så det må have været en putter. Nå, okay, ja, det var ikke klar. Men ja, det kan man også gøre. Der er ikke så langt. Jeg mener, der er 85-90 meter til den første åbning. Så alt muligt her, altså driver, zone, ja. Alle mulige forskellige ting, men bare for at komme ud og få det der placement shot. Ja, ja, det er lidt sådan en der, hvad er du mest komfortabel med, ikke? Og det er altså, der bliver rammer. Han lige bagelet ud af lidt loft der. Ja, altså han rammer et træ og går for alligevel et kæmpe skib op og ligger godt placeret. Det skal jeg altså også lære dig at gøre det der. Og Julius her, det er, altså det er så hjernedødt, fordi det ser så ubesværet ud, og alligevel så er det længste. Altså han ligger længst op af fairwayen i forhold til de andre. Ja, men jeg tror desværre ikke, at det er det, man helst vil. I hvert fald ikke. Jeg ved ikke, om han spiller efter det, men jeg tror, de fleste, de vil gerne bare sådan... Enten ligge lige ved gabbet, eller bare have en vinkel til at spike den ind over med noget overstabilt. Vil du se, Philip her, han sender en dejlig overstabil. Det er nok en PT2, det der kunne jeg forestille mig. Og nu er det selvfølgelig lidt svært at se ud fra preview-runden, når vi filmer der, så laver de nogle gange lidt noget lol for kameraet, i stedet for at spille deres rigtige spil. Men det virker som om, at Julius faktisk går lidt efter opover. Og Aston her. Bosser kurven for en eagle der. Ej, det
Nej, det var tæt på. Altså, jeg går personligt efter at lægge mig til at skyde op over. Bare fordi jeg synes, at de tre i fairwayen er lidt svære at arbejde med. Lige præcis. Altså, der er jo der er mere plads deroppe, end der er ind i lige på i hvert fald. Julius er lidt venstre. Man får et godt trill ud, og... okay. Starter som et godt trill, og så ender ikke så godt. Det er sådan en svær position, der. Ja. Og Jens her. Det er en god linje, det der. Det skal sige så hele... Run it in, Moby boy. Hele Moby crew er med herude også, og... Altså, der er lidt swagger der, det må man sige. Det var det helt sikkert. Det var delme nice. Og hvad skal der til for at få et replay? Jeg tænker, det var langt nok udtryk, det. Måske. Lad os se, hvad editoren har gjort. Det er så også en glad mand, ikke? Altså. Den tager vi one more time. Perfekt, der. Ligner noget overstablet approach på den lidt anden hejser, og så altså. Den er altså bare clean lige midten, den der. Jeg fik desværre aldrig spurgt ham, hvad det var for en, men det kan Jens eller en af de andre Moby-gutter jo kommentere. Nedover. Jeg er helt sikker på, at hvis I prøver på at tagge Moby i kommentarerne, så vil de helt sikkert gerne fortælle det. Og både Jeppe og Julius har også gode runs her. Og det vilde er jo, at Aston var jo også forholdsvis ret tæt på at tage en eagle her, så det kunne have været 2 eagles jo. Ja. Ja, da, han er langt nok til at have højden til at gå i. Jeppe her. Det er også for hans birdie, det må det næsten være. Det er for par det her. Han missede birdie på det. Han havde et godt look, men lidt kort. Nej, jeg blev helt rundtosset af den der eagle der. Ja, det er... Philip her med rigtig fin birdie look. Ja. Og det virker ret konsistent at gå op over, vil jeg sige, når det ikke blæser en pelikan. Og det var sådan en middelvind, hvor man turde godt gøre det. Nok til, at man tænker over det, men ikke nok til at få en til at stoppe med at gøre det. Ja, hul 9 her. Også en af de der lidt korte huller, 70 meter fra hvid tee, par 3. Man har nogle tynde birketræer, der er heldigvis sådan i anførselstegn. Der står et lille birketræ i midten her, hvor toppen er knækket, hvilket giver der lidt mere plads, men der står stadigvæk et mere. De fleste ser man kaste en forhånd, men man skal være ret tight i højre side for at kunne komme ud. Man ser nogle enkelte andre har altså forsøgt også at soppe. Vand bag ved kurven. Og man ikke, vi ser en grenade eller to også, selvom træerne er meget høje. Ja, altså jeg personligt er jeg også med til den der, det er så tight, og der er træer, der står og kan ødelægge dit egentlig okay skud, du har lavet. Som jeg har virkelig svært ved at få mig selv til at kaste igennem fairwayen på grund af det. Så jeg tænker tilt eller grenade, når jeg står på det hul der. Philip lander i hvert fald en grenade op her. Det var dejligt clean, det der. Har den længden, det er så spørgsmålet. Man kan sige, det er lidt sådan en kapitulering til et langt putt, ikke? Fordi det kan være svært at lægge den i cirklen, fordi det er lidt langt for en grenade-skud. Men så vil man hellere tage sig 2-lukket, end at skulle scramble inden for midten af de der træer der. Og Jeppe her går foran. Det var altså, jeg kan godt lide, at den var dejligt tight, men Julius med granaten. Og Julius har om nogen, i hvert fald distancen. Bestemt. Lige med granaten, der føler jeg, at det er også rigtig meget bare sådan generelt, om du har øvet det eller ej, fordi at det kræver lidt teknik at ligesom få den til at flyve længden, og ikke nødvendigvis kun raw power. Og Jeppe her med et langt birdie look kommer godt ud. Yep. Og det er... Altså, det er været til tre nærmest, altså det er uden for C2, ikke? Det tror jeg. Altså, det er jo ligesom at se ham til Cockadale Open tilbage i 2019, tror jeg, hvor han redder turneringen på et rigtig, rigtig, rigtig langt anhejserpot på XXL-hullet på Fredtoften. Ja, kanonpot, det der må man sige. Man skal også, altså, fordi du må ikke bare juice den, så rører den altså lige i vandet. Spørgsmålet er altså, om Philip han var safe der. Ja. Og Julius i cirklen, simpelthen. Ja.
Og hans disk sad simpelthen, ja. Den sad ret godt fast. Man hørte nærmest svuppet, da han trak den op i jorden. Du skal bruge to ender til at trække hans disk op, ikke? Ja. Se, man kan. Åh, Julius. Det er ikke Julius' dag på kontoret, desværre. Det er... Så er en bane, der virkelig godt kan presse ens psyke nogle gange, ikke også? Fordi at du kan virkelig spille lang tid uden at få et godt look til kurven og sådan noget, og så skal man bare sætte den, når de kommer, og andre gange så ramler det bare ned med birdies, ikke? Så man får en lidt en forventning til, at man skal score på banen, og så andre gange så virker det bare ikke. Og det er jo ikke verdens længste returbot det her, men der er lidt nærmere på i dag, åbenbart. Ja. Selvom Julius jo ellers plejer at virke som en spiller, som ikke glæder sig at gå på og nævre. Men det skal så også jo sige, at Julius havde, da vi filmede preview-runden, som blev filmet 2 uger før turneringen, der havde han ikke spillet discgolf i... Hey Eagle Guy! Og havde ham en lille situation, hvor, hvor Jens ikke lige havde tabt ud. Gotta tap out, bro! Det skulle Aston lige lave sjovt øjeblik ud af. Når man er så god, man bare går videre, ikke? Altså. Ja, men jeg troede, den var i, sagde han. Og det kan jeg godt forstå. Men nej, Julius har været til... Julius spiller også stadigvæk Ultimate på høj plan, og har lige været til Europamesterskaber i Ultimate. Og det er altså en turnering, der var 14 dage, hvor man spiller Ultimate nærmest i 13, 12 eller 13 dage i træk. Nogle gange flere gange om dagen. Så der har ikke været så meget. Så er man det mest i god form, når man kommer hjem, kan man sige. Det er man. Vi har hul 10 her. Det er 100 meter, par 3. Og det er tunnel shot, low ceiling og helt baduljen. Man kan lave sådan en spike forhånd op over venstre side, men så risikerer man altså inde i det, jeg vil beskrive som suppedasen. Fordi at du skal være glad, hvis du finder den disk igen. Vi var derinde et par gange med nogle af mine kort der. Det tog lidt tid, må man sige. Det er vokset rigtig meget til inde på venstre side derinde. Ja, det er en jungle. Og det der, det er kanon drive. Lige kort godt nok. Det så lidt længere ud. Ja, det snyder lidt, fordi kogen står frit på den anden side af træet. Ja, og træet, det, som jeg husker det, så er det sådan de der 14 meter eller sådan noget for kurven. Så det der low ceiling, det starter også at have været 16-18 meter ude eller sådan noget, ikke? Ja, hvis man kigger godt efter, kan man lige nøjagtigt se en af de der orange 10 meter, man kører lige efter træet. Ja. Så det passer meget godt med et sted mellem 12 og 14 meter nok. Jeg føler, det læner sig op, sådan, at man er nødt til at diske lidt op for ligesom at tage noget, der er hurtigt nok til at kunne glide hele vejen under træet. Fordi hvis du tager for eksempel en midrange, som mange af de drenge her kan kaste op til kurven, så kan du simpelthen ikke give den højden til at kunne flyve, fordi den rammer simpelthen bare træet. Går med spike forhånden her. Den var der. Lige i cirklen. Nu er jeg et af cirkel. Ja. Jeg står med det samme her også. En hej. Det er nemt par. Svær birdie på det hul der, må man sige. Det er, man kan sætte det lange look her igen. Det er desværre korrigeret af en gren her. Ja, hvem har også lagt den der, ikke også? Jeppe her, han har også muligheden for at skrabe et par. Man kan godt fornemme vinden lidt nu, ja, at den trykker lidt. Ja, og den løftede pottet. Og Philip har simpelthen gået lang af kurven, det er jo hashtag Philip Problems. Ja, altså det vil jeg sige, hvis jeg kunne vælge det, så ville jeg hellere potte 10 meter bagfra næsten, end jeg ville potte 10 meter forfra en eller anden grund. Det synes jeg, der er noget federe psykisk ved det. I hvert fald på den her. Så får du også lov til at potte med medvind i stedet for modvind. Det kan være lidt nemmere for nogen. Ja, god comeback her. Nice for par. Og Julius var en fin birdie. Den var lidt, han var tættere på, end det så ud til fra team, men rigtig, rigtig flot drive. Det må man sige. Kanon birdie, altså det er... Som de siger, strokes on folks.
Oh ja. Hul nummer 11. En af de her to midlertidige huller, der er lavet, mens de originale hul 11 og 12 venter på omlægning af hele området herude. Et par tre hul, 96 meter. Man har en lille mandatøj, man skal venstre om. Og misser man mandatøj, så er der en dropzone lige ved siden af. Og der er den her anhejserute, eller turnoverrute, som Philip går. Og så er der en forhåndsrute, som rigtig mange også prøver at gøre. Ja, jeg kan godt lide den der med at gå indenom det første træ, og så ligesom turn in midrange op i det der. Det virker som en rigtig godt play. Især når vinden er, som den er forhånd her, så lader du virkelig vinden arbejde med den. Ikke? Du viser undersiden til vinden. Men det var for at prøve den for flex forhåndslinje, men for at få kastet den lidt i jorden i stedet for. Ja. Jens med det bedste her, men det er lidt svært lige at se, hvor disken er henne. Ja, jeg synes, det er svært sådan at få kameraet at fange, at de her, det hedder ikke piletræ, hvad hedder det? Er det? Birketræ. Birk, ja. At de ligesom, de hænger lidt længere ned, end man føler, eller kan se på kameraet, fordi at man bliver virkelig presset til at kaste den lavt. Aston misser desværre mandatøjen her. Ja, og det er den rigtige fejl at lave på det hul der. Altså lidt overturnet og højt nok til, at man kan komme over det mindste få et pot. Ja. Det er ikke helt nemt at prøve at sørge for. Og skulle den cut lidt tilbage igen, så er det heller ikke noget problem. Så længe man er forbi med mandatøjen. Og jeg tog fejl, det var åbenbart en meget nem at prøve at sørge for. Ja, altså de er lidt pinst, men man har med distancen, som de to unge her har, så er det jo ikke noget problem. Så skal den bare op i luften og glide. Ej, det er jo. Jeg synes, det var meget flot, det der. Yes. Der kunne man nemt komme galt afsted, hvis man skulle ud under bæktræden. Helt sikkert. Ej, fin look her, lige uden for cyklen. Og han sætter det. Kanon pot. Og pottet er rimelig fornuftigt i dag, Jeppe. Jeppe potter som regel altid fornuftigt, synes jeg. Jeg har ikke set ham spille ret meget, så det må du vide. Ja. Nu har jeg ikke talt på, hvor meget jeg har filmet de forskellige spillere, men Jeppe har været på kamera rigtig mange gange. Og hvad ser vi her? Ash ind for en bogey, og de andre for par. Der har vi hul 12 her. Igen en af de her lidt medium distance par 3'er her. Rigtig tight med en manda, vi lige fløj forbi der på højre side, så man skal igennem gabbet. Og så er der altså rigtig meget ned og bakke her. De fleste vil nok gå over til noget fairway driver, bare for at sørge for, at den får nok hen over bakken her. Ja, mandatøjen her er jo heldigvis rimelig god, fordi den peger ud til, altså peger op til højre. Så jo længere op i luften, man kommer, jo mere plads har man faktisk. Luften. Det er faktisk det rigtigt nok, man kunne måske endda lave en hejser, hvis man bare kommer højt nok, ikke? Tæt nok. Rigtig højt op. Tæt på i hvert fald. Ja, og der, jorden dernede, altså din disk her, fordi det går lidt mere op ad bakken, man skulle tro på kameraet. Julius vælger simpelthen at kaste en understabil wingman i en kæmpe stor sky annie her. Og ender desværre lidt for langt til højre, men altså en midrange så højt op i luften. Jeg spillede med ham i anden runde, der havde vi lidt det samme. Det var bare en FD, han kastede, så han har bare ændret gameplanen lidt, men der var han også helt derude siden. Det er svært at, hvad kan man sige, få den til at komme tilbage igen, hvis man ikke går igennem, altså fordi du simpelthen er så højt op med vinkel. Så. Det er altså et smash, der vinder. Ja, og Aston kommer også et stykke ud i højre side, ud mod Julius derude. Mm. Ja, der er ikke super mange birdies på. Nej, det er ikke et hul, der er svært ellers for nogle af de spillere her. Det er muligt at komme derop. Ja, altså fordi distancen er ikke problemet. Det er mere shotshapen og det der med, at man skal over bakken og så ned ad bakken igen. Altså, det er den lidt mere tekniske del. Jeg synes egentlig, det er et ret fedt hul, det her. Det er et svært hul. Teknisk set, men ikke distance-mæssigt set. Jeg synes i hvert fald, at de kom meget godt fra det med, at det med de her to temporære huller, mens vi venter på det originale hul 11, som jo var det her lange hul med to mandatøjs, som spiller til den her gruppe. Jeg vil gå så langt som at sige, at de hæver standarden på banen. Altså ikke i forhold til de originale huller, dem kunne jeg bedre lide, men man må tage, hvad man kan få, ikke? Ja, lige præcis.
Men ja, vi Dan. Kommer ikke til at se nogen birdies på det hul her. For den her gruppe i hvert fald. Det er par. Og par. Jeg tror ikke, jeg så nogen birdies fra inde i cirklen. På den her selv, da jeg spillede. Jeg havde selv to, men det var begge to for sådan 11-12 meter. En lang og en kort. Og så Mads Schmidt og nogle andre også. Men det var også ude for de der 10-12 meter. Så det er ret svært at komme sådan, altså parkere den, fordi det ligesom går rigtig hurtigt ned ad bakken. Så når den først kommer ind over, så fortsætter den. Når man lige skimmer ned og scorekortet, så i runde 3 var der én birdie, og det var for Oliver Hansen på det hul, hvilket er lidt over. Eller, ja. Ikke også, når det er ham, han har distancen. Nå, hul nummer 3, par 3 hul har 106 meter. Også en af de ikoniske huller for banen. Man slutter ved den her sten, og vinden kan nogle gange godt gøre, hvis man kaster den her baghånd, som Philip liner op her, så kan man risikere at tøne over og havne i søen. Der er i hvert fald rigtig mange af de disse, der ligger i søen, ligger der på grund af det her hul, faktisk. Jeg vil faktisk gætte på, at de ikke ligger der på grund af hejseren, men på grund af turnoveren, dem der går forbi træerne, og så flipper den over, og så fortsætter ud i søen. Men det vil de bare gætte, altså ja. Lidt af det der. Og så den der også jo, desværre forhånd, som... Ja. Men, Når man er en stor dreng som Philip og Julius, så er der kun én ting at gøre, det er at smash den ud over siden på hejser. Ja. Og Julius fik vi ikke lige set afslutningen på, men han havner en lille bitte smule kort også, så vi det lige husker, men det ser vi, når de laver deres upshots. Jenser kommer rigtig godt ud også, men der er et lille stykke, der er stadigvæk et lille stykke tilbage til gården. Aston smash. Og det er sådan, det skal gøres. En dejlig, stabil launch OS der, lige i cirklen. Yes, jeg er Jeppe nede for bunden af søen her. Eller kanten af søen, ikke bunden. Ja. Altså, det er lidt bunden, fordi man går ned i sådan en hul, når man står dernede. Ja. Havde du glæden af at prøve gummibåden derude også? Dog ikke. Den skulle du ikke have noget af? Nej, altså jeg gik rundt i kanten i Vaders der under anden runde, som de fleste nok så, og fik da også fisket en del op, men jeg ved så også, at den ligger rigtig meget ude på midten derude. Og det er ikke fordi, den her sø er så forfærdelig dyb, den er bare lige nøjagtigt for dyb til Vaders. Og jeg tænkte, for gummibåden kan jeg jo ikke nå noget som helst, fordi kan jeg ikke nå det fra Vaders, så kan jeg heller ikke nå det fra gummibåden. Så. Det er rigtigt. Flot birdie her for Ash, han tager en på hele kortet. Og lidt mere end en på Jeppe. Ja. Så er vi nu et par huller tilbage, og hvad har vi? Jens med minus 17 og Philip på minus 15 her. Og Jens desværre også med en bogey her, så Philip bliver komprimeret en lille bitte smule igen. Så minus 16. Ja. Ja, hul 14 her. Par 3. 107 meter. Nogen vil sige, at det spiller meget længere. Nogen vil sige, at det spiller meget kortere. Jeg tror, det afhænger lidt af, hvem du lige spørger, fordi det er ned ad bakke, men det er også over vand, så ja. Det er ikke alle, der lige kan håndtere det nogle gange. Mange går med sådan en overstabil spike, lige mod kurven, men lidt på en hejser. Og ellers så kan man selvfølgelig bare gå lige på, jo, hvis man ellers kan finde ud af det. Der er et pot derovre fra, der hvor Ash lander, men det er svært. Jeg tror, det snyder folk en gang imellem her også, det er, at en gang imellem, så kommer vind, så har man direkte modvind, og det er ligesom om, at når vinden kommer ned over træerne over ved kurven, så slår de disken ned, altså det blæser ned mod søen. Så hvis man kaster sådan noget relativt lavt noget for sådan noget nødlarme som mig for eksempel, så er det lidt svært at komme over faktisk, fordi at diskene bliver slået ned. Det havde jeg faktisk ikke tænkt over, men det har du da helt ret i. Altså, fordi jeg kaster den der hejser der, lidt som Julius gør, og så prøver på at spike den ind lige sådan 7 meter foran kurven eller sådan noget. Fordi for sådan nogen som jer, som har styrken til at komme op i de højere luftlag op, så betyder vinden ikke så meget, og slet ikke, og heller ikke derovre, kan man sige. Det er for, ja, det er for de lidt, dem med de lidt korte arme, der kaster fra den kortere tige. Der kan det godt være et problem. I dag er der ikke så meget vinter, og den smule vind, der kommer, den kommer fra siden af. Så. Jeppe har været i vandet 2 gange nu på forrige hul og det her hul her nu. Det har været et par hårde huller. Helt sikkert, ja.
Aston der med et pitch ud. Julius jumper inden for busken af. Og ja. Det er ret tight, når man ligger derinde. Det er faktisk, man skal egentlig være glad, hvis man tager et par derinde fra, fordi man kan hurtigt komme til at lave en fejl, og så har du det samme pot 2 meter længere fremme nærmest. Ja, Jens han, der er en lille bitte smule værre stillet her. Ja, det der, det ser yderst ubehageligt ud egentlig, vil jeg da gerne indrømme. Ja, chat ned der. Godt spillet. Det er helt rigtigt at gøre der i den situation. Kom væk derfra. Ja. Det var virkelig et par næsten umulige pots, vi så her. Lad os se, om Julius han kan sætte parret hjem. Og den er så slem, når man begynder at hoppe. Tickle, tickle, but no love. Ja, fin clean-up der for Philip. Der var lidt comeback tilbage, men han klarer den. Og Aston, han nyder lige en bolle. Han nyder en burger. Nå, en burger simpelthen. Som han har fået af Mads Smith, så vidt jeg kan huske. Det er snyd, jeg var også af burger, når jeg spiller. Ja. Nå, lige får man sgu lidt sådan en ting. Ja, hul nummer 15, 68 meter par 3. Det går en lille bitte smule op ad bakke. Tunnel shot, der er ikke plads til noget spike hyzer i hvert fald her. Det er noget overstabil putter eller midrange op, og så vil man gerne havne til venstre her. Gerne komme ind til korn for de her små træer. Og Aston kaster en forhånd, fordi Aston... Ja, jeg skulle lige til at sige, at der er kun et kast, og det er baghånden. Men man kan jo godt kaste en forhånd, det er bare en lidt svært, vil jeg sige. Og rigtig fint der. Dejligt kontrolleret. Det er sådan en lidt sjov distance, ikke? For du skal have fart nok til at komme op ad bakken, men samtidig så er det lidt kort for en midrange. Ja. Og Jens er simpelthen også med en forhånd. Ja, jeg siger det bare. Altså, det er jo kun baghånd, der har et godt birdie look indtil videre. Så nu skal Jeppe lige redde min baghåndsprofesi her i det mindste. Ja. Kom så, Jeppe. Det ser også meget godt ud. Og i hvert fald i cirklen. Ja. Ah, ja. Ah, den er næsten pin high der. Det er ganske fint look derfra, burde det være. Og det er sådan igen et hul, der er meget, meget nemt at birdie, og det er også utrolig nemt at bogey det. Der skal så lidt til. Altså par er ikke så normalt en score, det er næsten bogey eller birdie. Det siger scorekortet i hvert fald, kan jeg se. Ja, ja, der kommer nogle pars her, ikke også, men altså, den straffer virkelig hårdt, hvis man kommer ud mellem de træer der. På birdie. Jeppe! No. Jeg var helt sikker på, at han ville tage den der. Jeg havde næsten allerede skrevet den af i hovedet, må jeg sige. Nogle gange så har man bare en de dage, hvor man ikke rigtig kan få det til at hænge sammen, ikke? Philip her med en super flot birdie. Tight med Jens ja, igen. Ja, og så tager han vel lige den, gør han ikke det? Nej, fordi at Jens han taber ind for par. Jens burde tage ind for par, ja. Okay. Så det er helt taget op med 3 tilbage. Det er en rigtig tæt afslutning, det her, må man sige. Det er spændende, det her. Det er spændende discgolf. Ja. Hul 16, par 3, 109 meter fra hvid tee. Det her, som dronen flyver, det er faktisk ikke den linje, vi kaster, når vi kaster mod kurven. For hvis man lægger mærke til, så står den her kurve utrolig langt til venstre. Og når man står og kigger for tee, så ligner det, at man skal kaste den lidt lige ud med, og så have den til at hejse ind. Men du skal næsten skære hjørnet af med rigtig meget højde at hejse på, fordi du skal rigtig langt ind til venstre. Og det kan næsten ikke komme for langt til venstre. Det kan man godt, men det er meget svært. Og der skal noget højde på. For eksempel det her. Og altså at ligge med et 9 meter pot her, det er super skræmmende, for der er OB på venstre side, sådan 5 meter fra kurven. Men det er svært at komme til at ligge på den anden side af kurven, vil jeg sige. Jeg tror, at OB'en er tættere på en 5 meter på venstre side der, men det er ikke meget galt. Den er i hvert fald... Altså, mit,
Min desk rullede cirka 3-4 meter over OB, så... Jens er... Det der synes jeg ser meget fornuftigt ud. Ja, han er lige... Oh, han er en halv meter OB. Desværre. Og så skal man i dropzonen, så har man et 70 meter opskud på langs med OB'en, som burde være relativt rutine, men der er OB'en, der gør det stramt, og så kan det jo godt give lidt naver, når det er en af de sidste par huller her. Nu må vi se, hvad der sker. Jeppe han vælger at spille den for par. Og Julius her, den får lige strejfet det træ ned på kanten, og så parkerer man den. Og så parkerer man den, selvom jeg tror ikke engang, han selv troede på, at den lå så godt. Jeg vil næsten skyde på Jens, han troede selv, at han var inbounds, ikke? Fordi man kan næsten ikke komme for langt til venstre. Oha. Det er lige, der vil man gerne lidt tættere på. Jeg tror, det er uden for cirklen, det der. Heldigvis så har han et open look til at bare give den et go, fordi han ikke potter direkte mod OB'en i det mindste. Ja, det er for turneringen nærmest. Han sætter det. Ej, det er så god en save der. Altså, hvis han havde en pulsmåler på der, så står den altså på 140-150. Det er bare dudunk, dudunk. Helt sikkert. Og Aston går jo efter den, fordi Aston. Og Philip nu, han ligger jo her for birdie. Et par meter inde i cirklen ser det ud til. Måske, ja, så mulighed for to stroke swing jo. Ja. Så ja, Jens skulle sætte den der bogey der for... Det er så nervigt på der. Åh, det er kanon. Altså, jeg kan se, der kom en lille fistpump der. Han ved godt, ja. Det betyder noget. Lige nøjagtigt det pot der, ikke også? Du er 9 meter, du er nødt til at runde den. Du har ikke et valg. Man kan ikke lade den op. Det kan du simpelthen ikke, når du spiller på league card der. Du er nødt til at gå efter den, og du potter lige mod OB'en. Ja, tab en så bare her. Det begynder at spidse til, også om kampen om tredjepladsen. Så har vi hul 17. Sjovt lille hul her, par 3, 70 meter. Man har et meget, meget, meget lille gap, man skal ramme hernede. Fra teen for mig, så ligner det jo bare, sådan i anførselstegn, en lille flex forhånd med en disk, som lige skipper og rammer det rigtige sted, og så lige skipper op til kurven. Men der er mange træer i vejen. Og det er et meget lille gap, man skal ramme. Ja, jeg synes, du giver det rigtig meget credit, når du siger, at det er et gap, man skal ramme. Der er et stykke mellem to træer. Lad os kalde det. Ja. og så er der en milliard andre træer på hver side. Der er og der er selvfølgelig Q&A-plade. Ja. Og der er en lille mandatory. Når man kan gå igennem, hvor man går over, jo. Ja. Der er en mandatory, man selvfølgelig lige skal være lidt ops, hvor man kan være i spil. Ja. Alle spillerne har sparket den udenom, hvis der ikke har været en mandatory, så det er nødvendigt for, at det her hul her, det hovedet virker. Hvis man kan kalde det at virke, men... Sådan der. Det er altså, det er clean det der. Ej, nej. Ej, hvor er det uheldigt. På de to første runder, sagde han, der havde han kastet en lille bitte smule lavere, og rent faktisk fået et birdie putt ud af det. Og den her gang kastede han en lille smule højere og rammer noget. Han missede desværre mandatoryen, ja. Jeg var sådan helt, det er fordi lige den kom ned til kurven, ikke? Ja, han ligger, ja, den kiggede, og han ligger over i venstre side af fairwayen. Godt, et godt stykke op. Wow. Og det er altså ikke sjovt på, at det, så er det 15 meter ned ad en meget stejl bakke med rigtig mange træer i vejen. Og Philip her ligger bare op. Han har to kast til Jens nu, og Jens ligger... Han har et langt birdie look her, så jeg tror, at Philip har tænkt, at den er sikker. Men hvad gør Jens? Han sætter den der bare. Det er rigtig godt sat, det der. Altså, jeg har stået dernede, der er nogle træer i vejen. Lad os bare kalde det. Der er nogle træer i vejen. Ja, altså det her, det er frygtindgydende pot. Man kan ikke se det, men det er, altså det er svært at se på videoen, men det går nedad mod 14-årens kurve her. Aston med et meget langt birdie look her også. Hold da op, ja. Kommer længere frem, end man lige regner med, alligevel så ligger han på cirkus 1 cirka. Det er lidt en skam, at man har monteret kurven sådan, altså, hvad kan man sige, 90 grader på jorden, fordi hvis den nu havde stået lodret op i luften, så havde man faktisk kunne se, hvor stejlt det var. Ja.
Det går rigtig meget ned ad bakke. Ja, den hænger en lille bitte smule desværre. Den er egentlig bare monteret korrekt, hvis jorden den havde været lige, kan man sige. Ja, jeg tror måske også, der er nogen, der har trukket i den. Nej, det skal nok være. Det er ikke altid alle folk, der behandler udstyret lige pænt. Det sørger jeg ikke nok. Philip, vi får par her. Nu er der kun ét kast mellem ham og Jens. Yes. Hul 18. Den er både et utroligt nemt og et utroligt svært hul på samme tid. Alt, hvad der ikke hedder græs her, og ikke er, hvad kan man sige, uden for OB-pælene, det er OB. I kan lige se dem markeret hernede, og ellers er parkeringspladsen OB. Det er en par 4. Den er lang nok til, at man kan nå den i drivet, men man skal virkelig trykke på, og når det blæser med så meget OB, så er der altså risiko for, at man skal direkte i dropzonen, som er ca. 85 meter ude. Og så skal man igen kaste mod OB'en. Så nu må vi se. Det er tight, det her. Hvis Philip han kan putte den i play, så har han rigtig gode chancer her. Men Jens han kan jo altid prøve at gå efter en eagle for eksempel. Bare Julius er en meget af de spillere, der har distancen til at gå efter greenen. Ja, men igen, du er great powers, great responsibility, hvis man kan lige coach Spider-Man her. Fordi det er så svært at gøre det der. Og, han er, og det er ikke kanon drive. Det der. Det er så sindssygt. Han har et langt look, men han er på green. Jeg kan bedre lide den her også. Linje, ikke også? Den er lidt lavere, så den pusher mere fremad og ikke fader så hårdt. Det er virkelig nemt at komme til at fade OB ude i siden. It kind of looked like it slid under the rope. Nej, Aston tror stadigvæk ikke helt på, at den er safe, men det er den altså. Jens går efter det sikre. Layup. Ja, layup play. Okay, men der er mange måder, man kan sige at presse på her, fordi at, så kan han jo bare lægge ansvaret over på Philip og sige, nu skal du putte den inbounds i hvert fald. Store hejser. Overstabil disk. Kan den finde fairwayen? Ja. Det er ikke nemt. Helt sikkert lige på mindre fairwayen. Ja, du siger nemt, ikke også? Men jeg så godt nok mange OB-strokes på det hul der. Der var i hvert fald en eller to på hvert kort, hvor jeg spillede de her tre runder her. Jeg vil gå også efter layup plate her. Sikker hejser. Yes, og nu skal han altså putte den ind tæt på, for ligesom at give Philip en lille smule pres. Han får det svært. Det er dybt. Nej. Han får det svært for meget distance, lidt for straight, og er OB. Ja, jeg kan godt forstå frustrationen der, fordi man ser det bare glide ud mellem fingrene, ikke? Altså, det gør sgu ondt i sjælen. Rigtig fint der, og han giver sig selv lidt look for birdie, Jeppe. Og nu kan Philip tillade sig at spille kedeligt. Super kedeligt. Det er så kedeligt, det der film. Jeg er helt sikker på, at han har haft den, hvis han har på det. Vil du bare sige det? Jo, altså. Det er rating point, Philip. Kom nu. Men jeg forstår det godt. Jeg forstår ham ganske meget. Hashtag rating matters, eller? Ja, godt bud for Eagle. Altså, det var manglet lidt, men man skal virkelig tro på det, for at sætte Eagle på det. Der er en mand, der tror på det der. Aston er så glad, fordi det her det betyder, at han nu, når Jens har puttet ud, så er de tight på andenpladsen. Ja. Der er lidt, så er det også en et flot pot. Et flot pot, kan man sige, ikke? Ja, og turneringsigler er altså ikke så nemme at få igen, typisk. Det er jo ikke, altså. Det er ikke, fordi det er verdens sværeste bane, altså vi spiller her på Danish Tour, men det er trods alt baner, der er svære nok til, at der ikke er så mange eagle looks at få. Så det er altid fedt, når man så får dem, ikke, til en turnering. Jeppe med meget flot birdie der også, og Julius får sin birdie også. Altså det er ret vildt at se, at man misser et putt på greenen og alligevel får sin birdie, fordi det simpelthen kaster så langt i deres drives. Det er så sindssygt. Philip her gjorde det også med en helt clean back nine i hvert fald. Birdie. Kæmpe stort tillykke til Philip. Altså, det er, han jagter simpelthen ned lige fra starten af. Han, det var som at se en blodhund, jo, det der. Ja. Det er velfortjent sejr, må man sige. Altså, han puttede arbejdet ind her i sidste runde. Helt absolut. Man skal lige være helt sikker på, at han arbejder. Det kan man skal lige have styr på det. Ja, Philip her med en hot round, minus 8. Jeg tror, der var en mere, der gik minus 8 tredje runde. Jeg kan ikke lige huske, sådan det var. Det står måske på oversigten her. Det var der ikke umiddelbart. Ikke i top 9 i hvert fald, men ja. Nej, se, altså, meget svinge og score. Så var ikke rigtig, jeg tror, Jonas Friis var minus 8 og tog en dobbelt på 18. Ja.
Men tak for tak for medkommentator chancen her og til Tove Kyd. Og tak til alle Patreon supporterne, som er med til at betale for benzin i hvert fald, sådan så jeg kunne køre til Sorø i hvert fald. Ja, det betyder super meget, at der er nogen, der støtter op omkring de frivillige, der rent faktisk putter deres blod, sved og tårer ind i der. Ja, det er jeg rigtig glad for i hvert fald. Og, og Toke, du er jo en af dem jo, så tak til dig også. En ekstra tak til dig. Ja. Men ja, tak for den her gang. Og simpelthen den næste finalevideo, du kommer ud, det bliver ikke fra Tilståben desværre. Det bliver fra Vojens, som jeg kommer til at filme. Nej, der er du ikke fik Tils med. Ja, desværre. Men... hashtag spoilers, men det kan man jo se på PG Live. Tak for den her gang i hvert fald. Vi ses derude. Hej hej. Vi ses. Hej.